Hej, hej. Entertainer Martin her. Der er mange, som er på Kahoot. Det er jo der, hvor man kan quizze i alle mulige ting. Så derfor, så for jer, som måske har lyst til at lære lidt mere om mig, så har jeg lavet en lille quiz på 15 spørgsmål, hvor du kan finde ud af alle mulige ting om mig, Entertainer Martin. Du skal bare trykke på linket nede under her, og så kommer du ind på quizzen. God fornøjelse med det, og så ses vi forhåbentlig snart til en ny musikvideo, som snart er på gaden. Vi ses! Hej!